nu. Ja, så er vi tilbage fra et rigtig, rigtig dejligt kræmmermarked. Og vi fra Ballerup Bibliotek, vi nød at være derude, og vi er rigtig glade for alle de svar, vi har fået på vores konkurrence. Så nu må vi se, hvem der har vundet. Julie, vil du ikke trække en børnepræmie? Det kan du tro. Den første, det er Nu sker det ristorask. Og det er... Vi ser, svarene er rigtige. Ja. Det er Nikolaj Nielsen, og han får et opkald for os og en bog. Ja, men der er jo 2 børnepræmier, Julie, så du må hellere trække en til. Og så skal vi trække lod om kaptajn Underhylder. Og det bliver Oliver Madsen, som også får et kald fra os og en bog. Men så var der jo også nogle voksenpræmier. Og skulle vi gå i gang med det? Jo, der er Husseini med og bjergene gav genlyd, og det bliver... Se også, svarene er rigtigt der. Og Vibeke Engvej, tror jeg, der skal stå. Og hun får også et opringning for os. Og så er der bare den sidste voksenpræmie. Og den sidste bliver Dan Browns Inferno. Og hvem vil ikke gerne have fat i den? Og det bliver Marianne Herford, som også får et opkald for os. Tillykke til alle præmierne. Ja.